vores bymidter og helt generelt betragtet både de små og de mellemstore byer har enormt store udfordringer ved, at der er rigtig meget handel, der bliver flyttet til e-handel. Og det er sådan set en udvikling, der er accelereret her på det seneste, også med coronakrisen, hvor man ser, at dagligvareting også bliver handlet via nettet. Og så kan man se, at der jo er tomme lejemål rundt omkring i mange af vores byer, endda også i de store byer. Og det kan godt have sådan en selvforstærkende effekt ved, at der kommer forfald, og bymidten kan virke træt og nedslidt og egentlig ikke særlig attraktiv. Vi ser også demografiske ændringer og fraflytning, og det er også et problem for mange bymidter. Så har vi set, at mange posthuse og den slags funktioner bliver henlagt i supermarkeder og i generelt sådan et fravær af betydningsbærende funktioner i bymidterne. Lige nu er der rigtig meget fokus på, at vi skal revitalisere vores bymidter. Og det vil sige, at den ene udviklingsplan kommer i spil efter den anden. Og det, jeg ligesom tror, der er vigtigt at have i mente lige nu, det er, at det ikke går for stærkt. Det er bare ikke sikkert, at bymidten lige nu er i stand til at definere så klare mål, som man helst skal, når man laver en strategisk udviklingsplan. Så derfor så tror jeg, at man nogle gange ligesom skal have lidt større tålmodighed og måske også afvente, hvad der sker lige nu. Fordi hvis man kigger på Aarhus og København, så sker der jo det, at det lige pludselig bliver meget, meget dyrt at købe bolig, og vi er ved at løbe tør for erhvervslejemål osv. Og det betyder, at der formentlig vil ske en større opmærksomhed ud i nogle af de bycentre, vi ikke har haft før. Simpelthen fordi de kan levere billige kvadratmeter, som ikke længere er i de store byer. Så tror jeg, en anden tendens, altså i coronapandemien, har sat lys på, at den der ensidige bevægelse fra land til by, altså det bliver lidt spændende at se, om der er en ung generation nu, som faktisk er tiltalt af at få et mindre stressende liv og komme i tættere kontakt med naturen. Så det kan betyde, at nogle af de der bymidter, som simpelthen bare kan levere billige kvadratmeter, kan gå hen og blive attraktive i løbet af ganske få år. Og der kan det bedste våben i virkeligheden være, at man ikke har lavet en strategisk udviklingsplan, men egentlig holder nallerne væk og så lige ser tiden anden.